Ikke lige. Hvad er det? Er det en granat? Den springer vel ikke, den der gør den der. Okay. Den bare... Oh shit! Marvin! Din fucking hat! Fuck, man! Jeg har koldt sved. Nej! Marvin! Satan, din... Han er efter mig! Marvin! Hvor er jeg har stjålet hans hat. What the fuck? What the fuck? Fuck, zonen. Ej, holy shit. Fuck, det lød voldsomt. Hvad sker der? Nej. Ja! Fuck i helvede! Shit, vi blev skudt efter. Det er mig! Ej. Jeg gider. Altså, kan du også... Shit. Oh my god, jeg er low. Nå, jamen, vi stoppede der. Nej. Hvis ikke så kommer nogen! Oh my fucking god. Den er så funny. Hvorfor bliver du med? Jeg kan ikke blive fucking med. Men min. Nej, hvad er det? Wow! Fuck, what the fuck? Okay. Nej. Nej. Okay. Nej, Hvad? Hjælp mig! Hvad sker der? Jeg prøver bare at drikke min Pepsi Max. Og nu fucking græder jeg ikke. Marvin. Fuck. Hvad det der? Marvin, det er ikke for at være nederen med politi. Nej, Men kan I ikke Marvin? what? Nej, Marvin. Nej, Marvin. Nej. Marvin, det sker der.
Hvordan stopper man ikke? Hjælp mig. Jeg ved det ikke. Det går galt. Det går helt galt. Åh, nej. Dum. Åh, godt.